Jeg vil nu vise dig, hvordan du installerer Microsoft Office på din egen computer. Skolen har stillet Office 365 til rådighed, så længe du går her på skolen, og licensen ophører 3 måneder efter, du stopper på skolen. For at få adgang til det, skal du gå ind på hjemmesiden login.microsoftonline.com. Her skal du taste dit Unilogin, men efterfulgt af /fjerritslev-gym.dk. Og så skal du logge ind med din sædvanlige Unilogin-kode. Så skulle du gerne komme ind til denne hjemmeside, og her kan du klikke op på installere Office 2016. Den klikker vi på, og du kan godt lukke den her, og så skulle installationen gå i gang hernede. Når du klikker på den, så henter den alle programmer ned, hele Office-pakken. Det kan godt tage noget tid, så det er vigtigt, at du er online, og at du har lidt tid til at lade den her installation køre færdig, inden du eventuelt afslutter. Det var det. Så skulle du gerne få Office på din computer.